Og ja. Det var rigtig sjovt at prøve at være sammen med Bjørn, altså, selvom vi ikke havde så meget at gøre med den. Nej, vi sådan, der var et hegn faktisk imellem. Vi kunne se den, da vi optog, men måtte ikke være så tæt på den, fordi det er alligevel Bjørn. Så. Ham, der hjælper os med de forskellige ting med at lære scenerne og sådan nogle ting. Han skulle spille bjørnen, så han kom sådan hen, da jeg sad sådan nede på jorden, så kom han sådan, wow! Det var virkelig, virkelig sjovt.